Mit navn er August May, og her er 3 gode grunde til, at du skal starte et personligt træningsforløb hos mig. Grund nummer 1 er, at jeg er personlig, og det bliver ikke bare noget systematisk. Jeg laver forløb, der passer lige præcis til dine behov. Grund nummer 2, det er, at min fætter er Philip May. Jeg er lige blevet færdig i det vildeste træningsforløb hos min fætter, August May. Altså, han kan bare nogle ting. Jeg har aldrig været mere hakket. Prøv at se, hvor slim jeg er. Altså, det er kostplaner, det er online coaching, det er coaching ud over det online. Altså, vi er helt inde i noget terapiagtigt gøjl. Det er fuldstændig vanvittigt, hvad han kan. Og jeg har trænet ham i mange år, og på den måde har jeg fået noget kredibilitet. Grund nummer 3, det er, Iffy! Tættere is better. Jeg sagde tættere is better. Kom nu, jeg sagde tættere is better. Vi er ikke kommet her for at lyve, bare kommet her for at fortælle årgang 25, at der er plads til alle, det må I kunne forstå. Alt for mange mennesker, der er svært at modstå. Så der er mange ting, som vi kunne finde på. Vi spiller volley, det kan vi godt lide. Det er derfor, vi går på IFI. Vi flækker floor, det kan vi godt lide. Det er derfor, vi går på IFI. Svømmer rundt, det kan vi godt lide. Det er derfor, vi går på IFI. Skal vi putte? Det kan vi godt sige. Det er derfor, vi går på IFI. Hey, må jeg ikke palpere din krystal, jeg ikke have anti-superior? Her på idræt har vi kun én hobby, det er beer pong, som vi jo går op i. Redemption, lad mig lige mention, der er ingen grund til at komme her med intention. CTS point er jo bare en leg. Laver bare ord 15 point til mig. Og hvis hele pigen siger det ikke er nok, så laver jeg bare en dans fra TikTok. Lige om lidt er det anatomi. Der skal I have den sød pige. Håber I har en god alibi. Hvad skal I kigge på lige? Vi spiller bold, det kan vi godt lide. Det er derfor, vi går på IFI. Vi læser ikke, det kan vi godt lide. Det er derfor, vi går på IFI. Er det mod food? Dem kan vi ikke lide. Det er derfor, vi går på IFI. Vi springer rundt, det kan vi godt lide. Det er derfor, vi går på IFI. Oh, fuck. Hey, sorry. Ved du, hvor knappen er? Ja, lige op ad trappen der. Simmer på floor, mens jeg ekstenderer. Flæk til at kontrahere, hvad der ellers mere. Ellers laver mit ben jo gerne en abduktion. Bare du lover ikke at sige det til nogen. Rustur, klar, parat. Tip-top, trænet tager afsted i en fart. Du gør det godt i det squat. Sved på panden, og jeg har dig i det spot. Light, are you ladies alright? Håber bare, vi kan blive ved all night. Som I kan høre, er der mange ting, vi kan lide. Det er derfor, vi går på IFI. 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 Det er derfor, vi går på IFI!